Klar. Hej, og jeg skal lave en TED-talk om frihed. Frihed er et begreb, vi bruger overalt. Altså i daglig tale, vi taler om frihandel, fri sex, fri hash, fri markedsføring, fritgående høns og frikadeller. Men så er der den her filosof, der hedder Wittgenstein, som siger, ord kan blive så slidte, at de burde sendes til en rensning. Og ligesom se på, hvad betyder frihed egentlig. Jamen, for at finde ud af, hvad frihed egentlig betyder, så skal vi ligesom så meget andet tilbage til det gode gamle Grækenland, hvor demokratiet opstod, og friheden sådan set også opstod. Fordi frihed dengang betød bare, at man ikke var slave, at man var en fri mand. Og så havde de deres demokrati, som på ingen måder var, som vi kender i dag. Det var meget få mennesker, der havde stemmeret. Og faktisk så Platon og Aristoteles, de var antidemokrater. De var imod demokratiet. Så derfor går frihed og demokrati altså ikke hånd i hånd. Det her med demokratiet og polistaterne i Grækenland, jamen det varede jo kun i små 60 år, indtil Alexander den Store kom og smadrede hele lortet, og han var enevældig hersker. Og det var der så langt op i historien, op gennem middelalderen, enevældige konger, der regerede over landene, indtil man igen begynder at tale om frihed med en fyr, der hedder Martin Luther, der i 1517 begyndte at banke nogle teser op på domkirken i Wittenberg og snakke om den ultimative frihed, den opnår du gennem troen, og du får frihed fra synden, altså arvesynden, som alle mennesker lider under, og den her frihed, det er så den åndelige frihed. Så der er vi så helt op i 1500-tallet, før man begynder at snakke om noget frihed igen. Og der kommer vi så også ind på friheden for os i Vesten. Fordi det er jo et begreb, vi bruger rigtig meget. Men hvad betyder det egentlig, og hvor kommer det fra? Jamen der skal vi helt op til oplysningstiden, som sker under enevælden, hvor vi har de her enevældige konger rundt i verden. Og der er der en fyr, der hedder Rousseau, der begynder at snakke om den mere sådan filosofiske del i hvad frihed er. Og John Locke, som er, stamfædrene omkring liberalisme, som kommer af det franske ord liberté, som betyder frihed. Og der kommer vi så hen til den franske revolution, der er det gode gamle frihed, lighed og broderskab. Men hvordan var det så, det gik til egentlig? Fordi der kom en fyr, der hed Napoleon, som vi ser her, der allerede i 1799 overtog magten selv, og vi har lige haft den franske revolution i 1789. Og han kronede sig selv til kejser i 1804. Så det kom der ikke rigtig særlig meget lighed, frihed eller broderskab ud af. Hvad så med USA? De havde deres uafhængighedskrig i slutningen af 1700-tallet og brandede sig på, at man var ligesom de gamle grækere og gik ind for frihed og lighed og broderskab og demokrati. Men hvad så med slaverne, som man beholdt langt op i 1800-tallet? Der er altid sådan en skyggeside af det her med demokrati. Der er så også stor forskel på, hvordan vi betragter frihed. Under kommunismen, så mente de jo også, at de havde frihed, og de mente, de havde økonomisk frihed, men det er jo egentlig bare frihed fra kapitalisme. Der er ikke nogen, der tjener penge på nogen. I og for sig, så kalder de det så økonomisk frihed, ligesom man også kalder det økonomisk frihed i liberalisme, men det er jo så kapitalisme, som er det modsatte af kommunisme. Men er man jo egentlig så fri, når man på samme tid bliver tvunget til at gå rundt med sådan nogle her pins med de kommunistiske ledere på? Det skal også lige siges, at man også var fri for sociale klasser. Der var ikke nogen adel eller noget, som der var før i tiden. Så kommer vi til det vigtige. Husk nu på, at frihed kommer aldrig af sig selv, og det er noget, vi her i Vesten tager meget nemt for givet. Et eksempel på, at vi nemt kan tage det for givet, og det ikke er noget, som vi er født ind i og berettiget til som mennesker, kan vi se på. Og så er der ikke lyd på. Det er forfærdeligt. Den her video er fra Nordkorea, og den er fra sidste år. Og så kan man spørge sig selv, om de her mennesker egentlig ser frie ud, selvom de ser så glade. Du kan se den lille pind der, som alle er tvunget til at gå rundt med. Det er jo ikke
frihed, som vi kender det i Vesten, så pointen var så, at der er stor forskel på, hvordan vi betragter friheden. Og hvad kan vi så lære af historien, og hvad har vi så lært af historien i Vesten? Jamen der er vi kommet frem til de her 3 definitioner af frihed. Der er negativ frihed, som er den her frihed fra ydre begrænsninger, altså vi har ytringsfrihed, der er ikke nogen, staten kan ikke bestemme over os og sige, hvad vi skal gøre og mene. Så er der positiv frihed, og det er friheden til at realisere sig selv, altså tage den uddannelse, man gerne vil, få det job, man gerne vil. Og så er der social frihed, det er så friheden inden for samfundets spilleregler, normer og love. Og til sidst er vi så virkelig frie, som vi så går og tror, vi er. Når vi sidder på vores Instagram Reels, eller Facebook Reels, eller hvad man bruger, jamen så har vi vores frihed til at dele ting med hinanden og se de her små videoer, men det hele er jo egentlig bestemt af algoritmer, som begrænser os. Og det samme med økonomisk frihed. Altså vi er jo alle sammen frie i den forstand med, at vi skal have et job og tjene penge, men så er vi også bundet af at have det her job og tjene de penge, fordi vi ikke har råd til andet. Så laver vi måske noget, som vi overhovedet ikke gider, men fordi vi er nødsaget til at tjene de penge. Og det kommer så frem til den her pointe af Chant, som er fyren, der har skrevet den her tænkepause, med at vi er fanget i usynlige strukturer, der styrer os dagligt. Og det kalder han så også frihedens fængsel.